Lad os tale om LiveGood Affiliate Compensation Plan. For det første har alle 2 slægtstræer. Du har et enrollertræ og et matrix-træ. Dit enrollertræ er alle du personligt indroller, folk de indroller og så videre. Så alle dem du personligt tilmelder kommer på dit første niveau af. I tilmeldingstræ. I en rollertræet er der ingen grænse for, hvor mange personer du kan have på hvert niveau. Så hvis du personligt indroller det, så 20 personer, har du så for 20 personer på første niveau i dit enrollingstræ. Nu bruges det henrollertræ til at bestemme 3 ting. For det første, din rang. Kun personer i dit enrollertræ tæller med i din rang, tog dine hurtige statusbonusser. Når du stiger i graderne, får du udbetalt hurtige statusbonusser på op til 10 niveauer i dit enrollertræ. Og 3 den matchende bonusser. Det Matrix 3 inkluderer alle i dit enrollertræ, og måske også folk, der kan være placeret under dig ved spillover. I Matrixen har alle kun 2 frontlinjepositioner. Så når de 2 pladser er besat, enten af folk du selv enrollerer, eller af spillover fra folk over dig i Matrixen, vil alle andre du enrollerer falde ind under disse folk. En unik ting vi gør for at distribuere spillover, så flest muligt vinder, er, at i modsætning til traditionelle Matrix kompensationsplaner, der udfylder fra venstre mod højre, udfyldes LiveGood Matrixen først alle venstre positioner i niveauet, og derefter alle højre. Så hvis dette for eksempel er det et andet niveau, og du har tilmeldt 4 personer mere, i stedet for at de går 1, 2, 3, for at kun hjælpe disse 2 personer, placerer vi dem 1, 2, 3, 4 på denne måde. Så alle 4 personer på det niveau får spillover, før den næste person begynder at udfylde der højre side. Nu får du betalt 2,5% af alles månedlige medlem kontingent i hele den Matrix, uanset hvem der har tilmeldt dem 2 eller 12 til 15 niveauer ned afhængigt af din rang. Så udover at blive betalt for alles Matrix, er langt den største del af kompensationsplanen af Matrix-form de matchende bonusser, der giver dig en mulighed for at matche hele med Matrix-checken for potentielt alle i hele dit enroller tree team hver eneste måned. For det første matcher du set point af Matrix-checken for alle, du personligt tilmelder, uanset hvor de er i Matrixen. Så hvis du for eksempel har tilmeldt denne person, får du ikke bare allerede betaling for dem i din Matrix, og alle under dem, men du får også betaling for dem igen, fordi du matcher deres Matrix-check. Hvis det tjener mellem $1,000 om måneden i deres Matrix, matcher du det beløb med 50%. Så du får et match på $500 bare på den person alone, oven i alle dine andre Matrix-provisioner. Hvis du for eksempel tilmelder 10 personer, og hver af dem tjener $500 om måneden i Matrixen, får du et match på $200 for hver af dem. Og det er kun begyndelsen. Når du opnår suveræn de år, vil du kvalificere dig til at matche endnu flere personer i dit team. Matching bonusser beregnes ud fra, hvor folk befinder sig i det enrollertræ, men de udbetales ud fra, hvor folk befinder sig i din Matrix. Og jeg ved godt, at det måske lyder forvirrende. Jeg lover, at det giver mening om et øjeblik. Her er, hvordan det fungerer. I dit enroller-træ starter alle du personligt enroller et nyt enroller-træben. Så hvis du for eksempel enroller for en 10 personer, det her du 10, jeg så enrolleringsstræben er så generationer af matchende og bonusser og beregnes på hvor bon individuelt er her til hvordan det fungerer. Så lad os sige, at du opnår platin. Det betyder, at du kvalificerer det til at blive betalt for 2 generationer af Soul-rankede affiliates, 3 generationer af Gold-rankede affiliates, og 4 generationer af Platin-rankede affiliates. Så hvis vi bruger vores eksempel, hvor du har 10 enroller-træben, så lad os bare sige, at
den første person, du enrollede i det første ben, enrollede 2 personer. En af de 2 personer rekrutterede et par stykker mere. Den anden tilmeldte et par stykker. Disse personer duplikerede. Og så bum, her på dit 4. niveau var der en, der opnåede rang af guld. Al denne volumen ned til og uden for dette guldrangerede medlem Addersworth. Det er din første generation af volumen. Så du vil kvalificere dig til første generations sølvmatch 10%, første generations guldmatch 5%, og første generations platinmatch 5% for et samlet match på 20%. På hver eneste person udenfor og ned til den første guldrangerede affiliate. Den guld affiliate også kvalificerer sig til sølvgenerationsmatch, er al volumen under denne guldaffiliate deres første generation af sølv- og guldvolumen, hvilket gør det til din anden generation af sølv- og guldvolumen, men stadig ikke din første generation af platinvolumen, fordi der ikke er nogen platiner mellem dig og al denne volumen. Så lad os se på, hvordan dette omsættes til, hvordan du rent faktisk får udbetalt disse matchende bonusser. Ikke alene er hver af disse personer i dit unroller-træ. De er også i din matrix sammen med alle andre i dit unroller-træ, plus eventuelle spillovers, du måtte have modtaget. Så tilbage til den forvirrende linje ovenfor. Matchende bonusser beregnes ud fra, hvor folk befinder sig i dit enroller-træ, men de udbetales ud fra, hvor folk befinder sig i din matrix. Jeg sagde jo, at det ville give mening. Så du vil få 20% af alt, hvad bosser, hvad disse mennesker tjener i deres matrix hver eneste måned, uanset hvor de er i din matrix. Der er bogstaveligt talt ingen grænser for, hvor mange mennesker du kan matche. For er det, hvor meget du kan tjene i matchende bonusser, eller hvor mange gange du kan at blive betalt for den samme volumen. Vent, hvad? Jeg ser lige over og skjerheks. Se, på denne person på dit 14. niveau i den matrix, du bliver allerede betalt for dem i din matrix. Plus du matcher den her persons matrix, som også har denne person i sig, dennes person, der er Shreks, så også har jeg så denne person easy. Denne person, mere Shreks, denne person for Shreks, denne person for Shreks, denne nye person for Shreks, denne person er det yours, denne person for Shreks, denne person Correct. Denne person er det Shreks, denne person seriøs og denne person Shreks, hvilket betyder, at du bogstaveligt er talt, bliver betalt for denne ene person 11 gange. Ja, de matchende bonusser er enorme. Som om det ikke var nok, lægger vi også yderligere 2,5% af hver dollar, der kommer ind i hele virksomheden. I bonuspuljer til diamanter og krondiamantlæder. Dette inkluderer indtægter fra medlemsbetalinger, både månedlige og årlige, affiliate sign-up fees og alle produktkøb. Så hvis virksomheden for eksempel omsætter for 10 millioner i måneden, betyder det, at $200,000 går til diamantpuljen, og $50,000 går til krondiamantpuljen. Så hvis der for eksempel var 50 diamanter